så drejer hånden. Du skal brænde derovre. Der på gas. For at se med musik. Så stopper du der sådan der. Fra starten. Sådan der, Emil. Så stop. Så gør du. Så gør sådan der. Så prøver du. Så gør sådan. Så gør du. Og så. Det er flot. Bravo! Jeg har også en lille hulehane. Hvor har du? Herhen. Hvorhen? I hulerene. Må jeg se? Der. Skal jeg vise, at jeg godt kan være derinde? Ja. Okay, så er jeg godt hente ud. Det er en gensted. Det er rigtigt. Du kan være rigtig, hva'? Og så er også glimmer. Ja, når du bliver bange, så kommer du ind, eller hvad? Eller når jeg er ked af det, så kan jeg godt være herinde. Nå, hvorfor bliver du ked af det, skat? Og her er mit glimmerbillede. Hvorfor bliver du ked af det, skat? Nej, når jeg nogle gange bliver ked af det. Men hvorfor? Fordi så kan jeg bare lige se mine grænser. Ja. Hvorfor bliver du glad igen? Nå, Fordi de ser så søde ud. Fordi de er faktisk tvillinger. De så sammen. nå ja. De har kun... De elsker hinanden. Ja, så de er ikke kun... De er ikke to, de er en. Nå, Det er en, for de sidder sammen. det er rigtigt. Det er rigtig spændende. Du kan også sætte det med den her. Hvorhen? Kan jeg bare komme ud? Så kom ud herfra. Kan jeg sige, oj, hvorfor? Ciao, hvorfor? Ciao, Eu te amo. eu te amo Muito. muito. Ele vai esquecer tudo de vovó, de minha mor. Jeg skal sende det der til optag til min mor. Ikke? Mm. Det bliver ikke sjovt. Fortsætte med det. Det har jeg lavet, da jeg var lille. Fotokifish. Det har der lavet. Det var lige det der tegne. Mm. Ej, hvor dygtig var. Så kunne jeg lave sådan noget kludder. Hold da op. Det må nok sige. Men det blev fint. Det blev i hvert fald. Jeg var så lille, så jeg var kludder. Men det blev fint. Fordi det var med en flot. Det er rigtigt. Ja. Så der tager en billeder. Der kan man til en foto. Okay, tira foto. Tjuk. Det var så smukt. Det blev så smukt. Ja, det må der igen. Så godt, og så vidste jeg alt det der, som jeg har lavet nu. Okay? Hvad har du nyt? Du har det her tyldestæv. Det er forstå. Det jeg har fået. Men er det en tyldestæv? Prinsesse Emily. Det er ikke en fuldstæv. Jeg tror, det er en tyldestæv. Det er det ikke. Nå. Og det hedder heller ikke en tøllestæv. Tøllestæv. Det er ikke en tøllestæv, fordi det hedder ligesom tølle. Nå, er ikke en skrullestæv? Men skruller med. Tøllestæv. Hvad er det? Far, jeg er mulig. Jeg er rigtig god til at lave hjælp. Og det er så det.
Jo. Ja, så lav musik. Og så kommer lige her til mig. Så kommer lige her til mig. Altså her. Jeg elsker. Tequila. Tequila? Tequila det? Så giv mig et kys her. Hej, Her. Bare lige her. Jo. På pæn. Her. Din er kys på 5. Jeg skal få kys på pæn, så. På pæn. Kun på pæn. Kun på pæn. Jeg får det. Jeg får kys på øjeblikket. På det, ja. Jeg får på næsen. Skal vi udenfor? Så har vi din dejlige værelse, hva'? Ej, hvad fint dit værelse. Ja. Der er nok hud, hva'? Du laver rigtig hud, hva'? Ja, jeg laver råd med dig. Med mig? Du laver råd med mig? Ej, der er en kys. Så fik jeg et kys. Ej. Du fik jeg et kys. Og du tal. Au! Det gør sgu ondt. Det gør stor ondt. Jo. Jo. Nej, jeg på ørerne. Men så er der meget ondt, skaller. Jeg har kældet. Det gør stille og roligt. Det var godt. Det var rigtig godt, dejligt kys. Jeg er nødt til at få det. Du har lært. Ja, hvem har lært det der? Hvem har du lært det der? Nej, selv. Nej, det var fjollen, hva'? Det er rigtig fjollen. Det er det der.